Velkommen til dig, Søren Fisker. Nu lykkedes det endelig. Nu Ja, har det vi gjorde det. Det var dejligt. forsøgt, vi har Ja. taget tilløb flere gange, Ja, det må man sige. og der var hele tiden et eller andet, der kom i vejen, og nu lykkedes det. Ja. Og det er jeg rigtig glad for, fordi jeg har glædet mig til at høre dig fortælle om dit liv med kunsten og dine oplevelser af farverne, formerne og de muligheder, der ligger i det. Dit hverdagsliv eller dit arbejdsliv som tidligere trykker, eller du arbejdede meget som trykker, det ligger jo ikke, hvad skal man sige, sindssygt langt fra det her kunstneriske. Nej, vi blander lidt farver ind imellem der også, Det er jo og det. ser lidt kombinationer der. Så det er ligesom også der, vi startede med, at jeg var interesseret i farver igennem Ja. mit arbejde. Og blander farver, og så tænkte jeg, kunne man få det op på en eller anden måde og prøve noget, så ville det være fint. Så det var Det bare en tanke, sådan du ligesom, fik en dag på dit ja, arbejde, altså. ja, nej, det Eller var det også. ikke. Nej. Det startede med, at jeg skulle have nogle stille aften også, hvor jeg lige skulle lave enten at bare være fysisk aktiv altid med, hvis jeg løb rundt eller cykel eller noget, så der skulle også være det til stille timer, og så blev det, ja, det blev noget akvarel først, jeg Ja. overhovedet med, hvor jeg på noget AUF-kursus Ja. en gang senest morgen, og fik rullet lidt med det et halvt års tid, Ja. og jeg synes, så blev det måske også lidt for kedeligt, så skulle jeg alligevel prøve at hælde mere farve på, så jeg var så på noget kursus, vi boede i Solbjerg ved en kunstner, der hedder Niels Frank. Ja. Han havde sådan et kursus ind på deres i Solbjergs fritidscenter en weekend. Ja. Så der var jeg med i det, hvor vi fik rullet lidt med farver også og havde været vores lærer, og han kom rundt og gav fif for gode idéer. Så det gav jeg også rigtig meget. Ja, fordi så fik du sådan du fik en anden oplevelse af det, end hvis du bare selv stod og nusede med det derhjemme, Ja, ikke? det gør man. Plus at det var jo noget helt andet, det er jo noget helt andet at arbejde med akryl frem for akvarel. Altså akrylen, der kan du selv være noget mere medbestemmende, ikke? Ja, man er Akvarellen, medbestemmende i den er det. jo sådan lidt. Akvarellen skal du faktisk vente til dagen efter for at se, hvad du egentlig har lavet, ikke? Ja. Fordi det tørrer op og sådan noget. Og laver du en fejl med akvarellen, så er den Ja, svær at rette. det kan man nok ikke, Altså nej. den har sådan sit Jeg eget bliver aldrig rigtig god til det, vil liv. jeg så lige hilse at sige. Altså, det var mere nogle forsøg, ikke? Ja, men det var jo Altså, en start det var da en på at finde ud af, proces at prøve det i hvert fald. hvordan ligger Så det i det mine var, hænder, ja, ikke? lige præcis. Ja. Så det var fint at få med. Men det andet, det var lidt mere spændende, og der er lidt mere kontant afregning med de der akrylfarver. Og de tørrer også forholdsvis hurtigere, end hvis du arbejder med olie. Ja. Så det har jeg faktisk aldrig beskæftiget mig med. Jo, jeg har noget oliepasteller, som indgår i malerierne også. Jeg bruger faktisk meget forskelligt. Det er ikke kun akryl, det er også blyant og tusch og Ja. alt muligt. Jeg synes, jo mere man får elementer ind i maleriet, jo mere spændende bliver det. Altså, der er lidt mere arbejde med både blyant og Ja. tusch og streger og lidt spray også, kan jeg også bruge. Ja. Jeg synes ikke, der er nogen regler egentlig i, hvad man bruger. Nej, Bare du det kommer er der frem til heller et ikke. færdigt resultat, som Bare man... resultatet er tilfredsstillende Ja, for en selv, ja, og man føler, man kan stå inden for det. ja. Det er jo det absolut vigtigste. Så det er noget med at bygge noget op, og så bryde det ned igen, og... Ah, det var ikke godt, det der. Men så kommer der noget frem lige pludselig, som man ikke havde regnet med. Så får du nogle gratis gaver der, kan man sige. Men det gør du jo ned fra underlagene. Ja, det er det, man Altså gør. når du laver de der lag på lag på Ja, lige lag, præcis. og så du sådan skraverer ud og putter på, Ja. og hvad skal man sige, skræller det af igen, ikke? Ja, så kommer der noget, Så kommer der et eller som andet. du kan bruge igen, og som når man kigger på et billede, så kan du godt se, at der ligger nogle lag inde bagved. Og det er også det, der gør det spændende, og det er det, der gør det længere tid, at man kan holde ud og se på et billede også. Ja. Men var det så noget, du lærte ved Niels Frank, eller var det en helt anden Nej, genre? overhovedet ikke. Det var faktisk sådan lidt en bunden opgave, vi havde i Niels Frank. Ja. Fordi vi skulle lave et billede, som vi synes var godt. Mm. Da vi så havde ikke lavet det en time, så skulle vi bytte plads alle sammen. Det var lidt Og weird. Nå, overtage nu, så hinandens kommer der en og værker. ødelægger mit billede, og så kan jeg ødelægge den andens. Altså, det er sådan ligesom det samme, ikke? Jo. Vi bryder noget ned for den anden. Ja. Kill your darlings, eller Kill hvad det your hedder, ikke? darlings, jeg er inden for forfatterskabet, Så ikke? det var sådan ligesom den øvelse, man skulle lave der, ikke? Ja. Men så laver du noget andet, og så kommer der noget nyt frem. Så vi Ja. stod jo lige pludselig med nogle billeder, som vi ikke havde forventet nogen af os. Det var Nej, det er egentlig en meget klart. sjov Ja. proces. Det er nok sådan en øvelse. Han underviser også op på Randers Teknisk Skole, og det har han vist gjort i flere år nu. Ja. Og han gør sig Men omvendt så er stadigvæk. det jo en god øvelse, fordi at man kommer ikke til at sidde fast i noget i sit eget, og man kommer jo til at se det med et helt Ja, andet øje, ja, det der dukker frem, ja. ikke? Ja, Og bliver tvunget til at tage stilling til det, der er foran dig, ja. som du slet ikke kender, Ja, fordi du har ikke lige været med fra bunden af. Så det er jo en meget sjov øvelse det er det. at gøre det på den måde. Og det er jo altid svært. Hvad skal man gøre nu? Altså, det er jo aldrig svært at starte på et nyt, hvidt lærred og Nej. bare smide noget farve på. Det er Nej. jo, men du skal jo videre herfra. Det er jo ikke færdigt, fordi du lige har gjort det. Nej, Det er jo slet faktisk ikke. det er jo bare starten. Det kan godt være, at det bliver flot, og
Kone har nogle gange, hvis jeg har været i gang med et eller andet, så siger stop, stop, det er færdigt, siger hun så. Du må da grøde mere. Jeg er lige startet. Lige startet. Så det holder bare. Det er kun bunden, det er kun første bund, jeg har lavet det her. Den holder ikke. Nej. Så det er det der med at, men det er også svært, hvornår stopper man også med et maleri, altså hvornår er det færdigt? Det stiller jo alle jo sig selv det spørgsmål, ikke? Det er jo det, fordi hvis man har tænkt sig at lave en ko på en mark med nogle træer i baggrunden og et lille bondehus, så ved man godt, hvornår det er færdigt. Ja. Altså, men når man er ude i de her abstraktioner, som du er, så kan man i princippet blive ved med at arbejde med dem, ikke? Ja. Altså, indtil man til sidst har den risiko for, at man ødelægger hele skidtet. Ja, ja. Fordi man overdo it, ikke? Ja. Der skal man have mod til, og det er heller ikke altid, jeg har det. Altså, det kommer sådan. Det kommer ind på, hvad mode man er i, og om man er med store armbevægelser og bare giver den gas og har været træt af det en time, hvor man står midt eller andet, så gør man bare noget vildt, og så ender det med, at det måske bliver bedre end det, du har stået nusset med. Ja. Sådan er det jo. Fordi man kan tit komme til, eller det kan man komme til, at stå og nus med et bestemt område på et lærred. Ja. Og så er man rigtig glad for det område, lige indtil man kommer på afstand af det, og så kommer man til at se, at det lille nussede område der, det hænger overhovedet ikke sammen. Nej. Med helheden, vel? Det skal du nemlig på, det kommer man helt sikkert ud i, fordi du står og laver et eller andet med, og kommer hele vejen rundt med farverne, og det skal man også helst for, at de skulle gerne kunne ses flere steder i billedet, men ikke for meget. Og, og så lige pludselig er der et område, og du siger, ej, det er godt det der. Og så maler du udenom det, og det kan man bare se. Det skal man bare lade være med. Det er lige det, fordi så tipper det. Der bliver en ubalance på en eller anden måde. Og det kan man selv se i hvert fald. Ja. Jeg tror egentlig også andre kan. At man har passet altså andres trænede øjne kan sikkert ikke. Ja. Det kan være en almindelig kunstkøber ikke kan, men jo, det kan man godt se. Ja. At hvis man sådan har kærtegn for mig med det område, så hænger det slet ikke sammen. Nej. Så er det for pussenusset. Ja, fordi hvis det er den hurtige spartelstreg, du står med, så kommer der bare lige noget, og du har brugt en farve, du ikke lige har fat i. Det sker bare, så kommer der måske lidt vand på, så løber det lidt, og ja. Det er den der, det er lidt at vente en gang imellem med sig. Det kommer bare. Ja. Ikke noget, du kan sige, lige om lidt, så laver jeg noget godt. Det gør du bare ikke. Altså, så kommer det i hvert fald aldrig. Det ved du først, når du har lavet det. Ja. Om det er noget, du kan bruge til noget, om det er, det er en streg eller en farve, der lige fungerede i det her, i den her helhed. Ja. Ikke? For jeg tænker, du laver jo ikke skitser og sådan noget til, det gør du. Det gør du, gør du ikke. Nej. Det er virkelig en spontant handling. 100%, fordi jeg kan ikke tegne. Så jeg ikke, det har jeg aldrig kunnet, så derfor er husene også lidt skæve og sådan noget. Altså det er nogle hurtige streger, jeg laver, og ligesom når, man kan se, at der er flere lag i det også. Altså. Ja. Det er sådan noget ekspressionistisk maleri, og så, hvor jeg synes, der kommer noget spændende frem i det. Men jeg går også tit ud, og hvis jeg går ud og maler en dag, og så jeg kan stå derude i et par timer eller tre og bare stå og prøve mig frem, og så tænker jeg, okay, hvad gik jeg herude for i dag, fordi jeg fik der absolut ikke noget af det hænder, jo bare herude, ikke? Men altså, jeg har også den filosofi, altså bedre gå ud og lave noget skidt, end ikke gå ud og lave noget, fordi der kommer ikke noget ud af ikke at gå derud i hvert fald. Nej, plus det skidt, du så lavet i går, det når kan du så kommer i morgen og kigger på det, jamen så har du fået friske øjne på det, og så kan der være, det derovre, det kan jeg lige bruge som udgangspunkt, ikke? Og så har du noget at tage fat i. Ja. Det er sådan, jeg tænker, at du godt kunne finde på at arbejde, ikke? Ja, ja. Også at du tager en farve eller to, får du en anden blanding. Selvfølgelig skal man helst holde det nogenlunde inde i samme palet, så du ikke træder helt ved siden af. Farverne skal også hænge sammen, jo. Ja, de skal jo ikke skrige for meget til hinanden. Starte det hele, vel? Nej, og de må heller ikke skrige til hinanden. Nej, det er heller ikke for meget. Nej. Og der må godt være en kapangfarve et eller andet sted på billedet, som lige lyser frem, men det må heller ikke fylde for meget, altså. Nej. Så det skal være noget blikfang-agtigt. Hvordan kom du ind på den her teknik? For nu sagde du ham, Niels Frank, det var noget helt andet, han arbejder med. Jamen det var så igennem Lars Christian. Har haft et galleri, Lars Christian Hansen, som maler sådan noget abstrakt også, og som jeg så nede på alle tiders kunst for alle nede i Ridehuset for nogle år siden. Kom jeg til at se hans billeder. Dem faldt jeg for lige med det samme, fordi jeg synes, der var så meget dybt i det, der man kunne virkelig se, der var arbejde med det. Ja, bevægelse. Ja, det var der. Ja. Og gode farver. Det var sådan fantastisk. Det gik op i en høj enhed for mig. Altså. Så ham fik en lidt snak med, om der var nogle kurser, han holdt. Han så ikke helt, men jeg kom så ned sammen med en fra min kunstsammenslutning i Stibbelt i Mårslet. Ja.
hvor vi havde en dag nede ved ham, i hans galleri. Ja. Og så arbejdede han selv lidt, og vi gik og arbejdede, og han kom med nogle gode idéer. Så det blev sådan på hyggebasis. Ja, det var det. Ja. Men sådan ligesom for at komme ind i den proces, hvordan kommer han frem til hans resultater? Ja. Og så kunne man tage lidt af det, og lidt af sit eget, og så man skal finde frem til, hvad man selv kunne få ud af det. Så for dig, der var det bare vigtigt at lære nogle flere teknikker? Ja, det var det faktisk. Som du kunne implementere i dit eget? Jamen det var ligesom, hvordan kommer vi ind til det der færdige resultat på en eller anden måde med de lag? Lader han det tørre først, eller arbejder han videre? Hvordan gør vi det? Venter vi til dagen efter med den farve, lige er kommet på? Nej, vi kører bare videre, ikke? Altså, ja, ja der er ikke nogen stop. Altså, Lars Christian, der er der jo nærmest ikke nogen stopklods. Altså, nej, det er der ikke. Kan man sige. Men, der er det bare derudad, og så ser vi, hvad der dukker frem. Ja, han har selvfølgelig hans proces, fordi han er jo inde i det, faktisk. Arbejder på fuld tid med det, så han er jo, han har noget talent, som vi andre heller ikke har. Men altså, kan man få lidt af det? Bare snart, ikke? Jo. Så er det jo godt for mig i hvert fald. Jamen, det er så det har jeg, synes jeg, har fundet ud af. Og der var jeg så på kursus i Spanien med ham. Eller i Sydfrankrig, nede ved Céret. Hvor han holder malerkurset. Vi var en gruppe afsted der i 2011. Ja. Og det var en fantastisk tur, hvor man så, der malte vi igennem, altså fra morgenstunden og over middag, hvor der så var frokost, og så maler man om eftermiddagen, og nogle gange har man lyst til at male videre om aftenen også, og det fik vi altså rigtig meget ud af. Ja. Fordi der får du det virkelig ind under huden, og jeg drømte jo farve om natten, altså. Det snakker han stadigvæk om, når jeg fortæller ham det. Jamen, så er vi nået ind til noget det rigtige. Lige siger, præcis. Det flimrer simpelthen om natten for mig med farve, altså. Der fik vi så meget farve, så det er ligesom, hvis du har været til en kunstudstilling, så det har gået i flere timer. Ja, hvor man har gået, så, ikke, så man fuldstændig farveforvirret. Det rykker meget. Men hvordan var det at arbejde altså på den måde og under sydens sol? Var der nogen forandring, tænker jeg, i forhold til, hvordan man arbejder herhjemme? Altså sådan rent farvemæssigt? Ændrede farverne sig, eller formen? Eller, nej, var der det var processen. Nej, farverne synes jeg ikke. Men det var processen i det. Og i og med, at du maler så mange timer, det gør jeg jo heller ikke herhjemme. Nej, det var meget intenst. Jeg har ikke så meget. Jeg får ikke malet så meget, som jeg egentlig gerne vil, men det kommer vel. Når man engang holder op med at arbejde, og så har jeg nogle frie uger engang imellem, der kan jeg male om aftenen, og så male så lang tid, jeg gider. Ja. Der er der ikke nogen stopklods. Jeg skal ikke op klokken 6 om morgenen. Så, eller, så der har du. Så der kunne jeg egentlig køre igennem, hvis jeg har in the mood for det, ikke? Ja. Men jeg kunne godt forestille mig sådan en kursus der, altså man er væk hjemmefra, der er ikke alle de der forstyrrende dagligdags ting. Der er noget malekursus, og der er det sociale i det også, og så er man jo sammen. Man er i miljøet. Man er sammen med de mennesker, som har samme passion. Ikke? Ja, det er jo super. Ja. Det er rigtig så egoistisk ferie, kan man sige, hvor du bare går op i det igen. Og du har din egen lille verden i den uge, eller 10 dage, det nu var. Ikke? Ja. Nej, det giver rigtig meget, fordi det er så intens. Ja. Altså. Og der skal vi afsted nu her i september til ned til Lesbos, Grækenland. Ja. Og det er også med Lars Christian. Det er med Lars også. Ja. Det er sådan nogle andre. Det er et nyt hold, men det er det samme, men selvfølgelig et andet sted. Ja, men det er jo det, og det er jo det, der er spændende. Altså, fordi samtidig med, det er ferie, så er det jo også en arbejdsferie. Ja. Altså. Nu er det 5 år siden. Jeg synes, nogle gange, så kan man, alle kan godt trænge til at lige få et skub mere. Ja. Og det gør jeg i hvert fald også nu. Altså, jeg synes lige, der skal lidt mere power på. Ja. Og det giver han rigeligt af, synes jeg. Ja. Jamen, jeg kender også, altså jeg kender kunstnere, der er malet i 40 år, og som er 75 år gammel. De kan stadigvæk godt modtage læring fra andre, eller kigge andre over skuldrene, fordi jamen, så skal vi lige have lidt, fordi det gør ikke noget, man lige lærer et eller andet, man lige kan putte ind i det allerede eksisterende. Nej. Så det er jo en læringsproces hele tiden. Ja. Og du er jo langt fra færdig, altså, fordi der er jo stadigvæk nyt at lære og nyt at arbejde med. Jamen, de kommer forskelligt ud hver gang, jo. Jamen, det er det. Fordi det, igen, det kommer an på stemningen og de følelser, du har indeni, og det humør, du er i. Ja. Hvad det er, der kommer frem. Ja, lige præcis. Du arbejder jo også, altså du hører musik, når du arbejder. Ja. Hvordan føler du, det påvirker din måde at male på eller arbejde på? Har det nogen indvirkning på det? Ja, det har det. Det har det i hvert fald. Altså, jeg kan i hvert fald høre musik. Jeg kan ikke forestille mig at gå og høre helt stille, som vi har lige nu. Altså, så sker der altså ikke rigtig noget. Nej, så står du stille. Nej, det gør det ikke. Jeg hører meget Allan Olsen. Det har jeg faktisk altid gjort. Ja. Og vi havde også noget musik med det på det kursus, vi havde i Frankrig, hvor vi selv lige skulle have lidt med, hvad jeg ser. Og så gik vi bare og hørte det. Altså, det kan være alt. Ja. Det kan være både noget rigtig godt gang i, og så der skal også være lidt ro en gang imellem. Men det er så meget blandet, hvad man lige hører. Bare noget, der kan være med til at sætte gang i noget på en eller anden måde. Hvis du er i gang med at male en eller anden proces, nu skal der lige
så skal vi lige høre noget andet musik. Så sker der nogle gange noget andet, og du tænker ikke over, hvad der egentlig sker. Du arbejder bare anderledes. For det er nemlig underbevidstheden. Ja, du tænker ikke over det. Nej, og det har de jo også lavet forskellige eksperimenter med. Altså hvis folk hørte sådan noget vild rockmusik, ikke? Jamen så det, de skulle male og arbejde med, det afspejlede sig meget tydeligt, hvad det var for noget musik, de havde hørt. Og så var der nogen, der hørte klassisk musik, og der fik du nogle helt andre blødhed eller blidhed ind over, ikke? Ja. Så det har en stor indvirkning, selvom man ikke er bevidst om det. Jamen det har det. Altså, men, det har det helt sikkert. Men der skal lige være det der til at bryde stilheden, og som kan være med til at flytte tankerne på en eller anden måde, eller skabe en eller anden følelse i kroppen. Ja. Fordi den følelse kommer ud på lærredet, det er helt 100, altså uanset om den er god eller dårlig. Ja, lige præcis. Altså, er du stresset en dag, jamen, så kan det være, at det så får den jo, du ved, så kan det være, at det er større strøg, end du plejer. Og er du bare harmonisk og glad, jamen, så ser det anderledes ud. Ja. Altså, man vil blive påvirket af humøret. Ja, lige præcis. Men når du nu står over for det tomme lærred, hvordan angriber du det så? Altså, han har sagt, er det med lukkede øjne, og så klasker du noget på, og så ser du, hvad sker der? Jeg kan skrive noget tekst med noget kul og i forskellige farver og noget tus og måske et par spraystreger eller andet, ikke? Ja. Og så ellers bare noget godt med hvidt på i hvert fald. Det kommer ned over. Og så lidt farver af forskellige arter, så ellers bare gå i gang med spartlen. Ja. Og mase det ind i lærret, ikke? Ja. Og så er du nødt til at lade det være, indtil det er tørre. Det skal lige sætte sig. Ja, det er du nødt til, fordi ellers får du lige op start. Hvis du bliver ved med at smadre i dem, så får du én farve, ikke? Så bliver det bare en brun masse. Stop op på et eller andet tidspunkt, så bare lade det være. Ja. Og så gå i gang med et andet. Ja. Jeg har også gang i mange malerier i gang. Altså, der står 10 på streger. Ja. Og så man så en gang med, nu skal jeg lige have gang i det der. Og så, hvis du har den palet fremme måske med nogle farver, så tager vi lige det der, fordi der skal også lidt på. Ja. Så det er noget med at gå fra til det, altså. Jo, fordi når det så lige får tørret lidt, og det får sat sig, og så du kommer dagen efter, ikke? Ja, så kommer der nogle spor i det, også nogle, som sætter sig. Du også kan se det, hvis du ser det fra siden, så er der noget, der stikker lige noget ud der. Det er så tør farve, ikke? Og det giver jo også noget til det, på en måde. Jamen det er det, og alle de der lag på lag, der kommer så det der fra undergrunden, som du så kan dyrke lidt forskellige steder, eller på forskellige partier af lærredet. Ja. Så på den måde, og kul, jamen det skal jo også fixere til sidst. Men inden da, der kan man jo godt arbejde med det også. Man godt gnider det lidt ud. Jeg bruger også fingrene, og både spartler og pensler. Jeg synes ikke, der er nogen regler for, hvad man må bruge for at komme frem til det færdige resultat. Nej. Altså. Der er ikke nogen. Nej, men du sagde også, du bruger altså kniven, så du sådan får så ridset og skraverer lidt i det. For at der kommer lidt. Ja, så sker der noget. Ja. Men det er jo, og det er jo ikke fordi, altså du står ikke og tænker, nu skal jeg have det og det ud af min krop. Altså er det sådan, du bliver påvirket af nærmiljøet og ting, du oplever og ting, du ser i medierne? Og, ikke jeg tænker. Er det er ikke noget, du tænker, der har ikke jeg tænker, så kommer det ubevidst. Ja. Det tror jeg ikke. Nej. Det er mere ekspressivt, at du bare går i gang, og så kommer der noget. Og, ja, så man kan ikke sige sådan, at din inspiration, den henter du, altså nu tænker jeg på, hvis du løber meget og cykler meget og sådan noget, om du henter noget derudfra, altså ud fra naturen, naturens farver og et eller andet? Altså jeg bestræber på, at der kommer noget lysfarver ind, men nogle gange så bliver det lige pludselig for mørk. Altså. Det kan være i perioder, når jeg kommer ind til jer, så siger jeg, nu har jeg lavet det her billede, hvad siger jeg? Det er stadig for mørk, det er en mørk periode-agtigt. Jamen altså, det er jo nok lidt ret i. Ja. Så må jeg lige ud og have lidt farve på igen, og det er også rigtigt nok så indimellem. Men jeg synes, der skal være det hele. Der skal være noget mørkt i et billede, fordi det skal vibrere, du skal kunne se noget dybde i det, sådan der er nogle kontraster. For eksempel, der er nogle lyse farver, som måske er kolde og nogle varme, der så giver modspil til det. Og ligesom at det mørke, der skal være noget lys, fordi hvis der er mørkt, så det lyse, det træder jo endnu kraftigere frem. Ikke? Ja, hvis det kun er et lyst billede, så er det jo bare lyst. Altså. Jamen, så er det bare en flade. Du er nødt til at have noget, så du kan kigge ind. Det er en flade, så er det nærmest en mur, man møder. Så det skal være både mørkt og lyst og koldt og varmt. Ja. Sådan, så der ligesom er nogle farver, der rækker ud og hiver fat i dig. Ja, lige præcis. Og samtidig nogen, der trækker dig ind, ikke? Eller skubber dig væk. Ja. Altså. Men jeg tænker, det er svært, fordi altså, han har sagt, at enhver kan lære at male en ko på en mark. Ja. Uden at støde nogen. Ja, selvfølgelig. Jamen, det er rigtigt. Men det der med at lave abstrakte malerier er enormt svært, fordi at nogen siger jo, at det er jo bare at sætte noget maling på. Det hører man også tit. Ja,
hvis der er nogen, der ender og ser et eller andet, det er det. Det der, det kan jeg også gå hjem og det kan jeg sgu. Man skal, bare hjem og prøve det så, fordi det er sgu sværere, end man lige umiddelbart tror. Altså. Det er nemlig svært, fordi der er mange ting at tage hensyn til. Farverne, de skal hænge sammen. Ja. De må godt, afvige fra hinanden. Ja, det må de gerne. Men på en eller anden måde skal de komplementere hinanden, ikke? Der er nemlig det der med farven, de skal altså kunne komplementere hinanden. Ja. Jeg står også nogle gange med en rød og en blå, der slet ikke kan sammen, synes Nej. Jeg kan slet ikke have det. Altså, så skal det blødes op med et eller andet. Ja. Det er også mest det skæve farver. Altså, rene farver synes jeg ikke så meget om. Jeg vil hellere... Du vil knække dem. Jeg vil knække dem, med noget, så de bliver komplementære eller tertiære farver, hvor du virkelig kommer ud og får nogle jordfarver-agtigt. Ja. Og så kommer noget vidt i det. Man kan virkelig få nogle spændende farver frem. Ja. Men det er så ikke altid lykkes mig at bibeholde dem på lærret. Men jeg får dem frem. Du får dem frem, men de kommer. Men også nogle gange ødelagt igen. Jo, jo. Men igen, når du så ødelægger noget, som var godt, så kan der så opstå en anden, en anden spændingsforhold, som du kan bruge til noget. Ikke? Men det er jo en stor leg for dig, som jeg ser det. Ja, altså det et stort eksperiment fra du starter til du slutter. Ja. Og uanset om du har malet i 10 år, eller i 5 år, eller i 15 år, ikke? Altså, så er det hele tiden den der, nå, hvad kan vi så få ud af det i dag? Hvad kan hænge sammen? Ja. Og hvilke, han har sagt, kombinationer har vi ikke afprøvet? Ja, det er det. For der er jo ikke to af dine billeder, der er ens. Det hele, det er jo en stor forskellighed. Ja. Og alligevel, så er man jo ikke i tvivl om, at jamen, det er dig, der har lavet dem, fordi den der, altså, din streg er jo der i. Det er i hvert fald det der med husene, synes jeg, jeg tager til mig som mit eget. Det synes jeg ikke, jeg har set andre steder. Jeg har set huse, men ikke lige dem der. Jamen, så har det været meget tegnet huse. Men det hører så også fra andre, siger det. Altså, og det er jo, så jeg synes jeg jo egentlig, jeg er kommet langt, at folk de kan sige, at det er der, det der. Altså den der op, den, når jeg kigger på den, så får jeg også sådan lidt en fornemmelse af sådan noget baggårdsmiljø. Ja. Fordi at, du har lige sådan et hus der, og så, det der, det kunne jo godt måske være en tørresnor, eller, altså man får lige sådan en, eller det får jeg i hvert fald lige sådan en tanke til det. Ja. Uden det, at det er det. Ja, fordi altså, også det, jeg vil helst ikke lave den, nu siger du tørresnor, det kan også være et skilt, det kan være, man bestemmer det faktisk selv, og det er også derfor, jeg ikke har lavet det til på mine billeder, fordi folk de må ligesom selv finde ud af, hvad de ser. Der er også nogen, der har sagt til mig, hold, der ser nogen ved et cafébord der, nå. Ja, det har jeg godt nok ikke, det har jeg aldrig tænkt over selv, vel? Men så synes jeg, jeg er kommet langt med det. Så er min position faktisk lykkelig ved, at der er nogen, der kan se forskellige ting i det. Ja. Så holder det også længere for mig, og også for forhåbentlig dem, der køber, eller får malerierne op at hænge, ikke? Så... Jo, fordi det er jo det med abstrakte billeder, altså de er jo ikke bare lige overstået på én gang. Nej. Altså man kan jo blive ved, så efter nogle måneder også, hov, det der ansigt, der er der, det var der da ikke for en måned siden, vel? Jo, det har været der hele tiden. Du har bare set billedet fra en anden vinkel, eller et eller andet, ikke? Og nogle gange, så kan man også, altså det gør jeg i hvert fald, når jeg ser abstrakte billeder, så kan jeg godt finde på at vende dem forkert, du ved. Ja. Fordi så tænker jeg, hvad dukker så frem? Ja, der kommer helt sikkert noget nyt. Altså, så kommer der helt sikkert noget nyt. Og jeg synes altid, det er spændende, fordi der er så mange, der ligger så mange ting gemt i dem. Ja. Altså, selv det hernede, som er, jamen det er jo meget mørkt, og man tænker, jamen, det er jo tungt, og der er jo ikke, ja, hvor skal man angribe billedet, hvordan skal man se det, ikke? Det er jo bare en sort flade. Nej, det er det ikke, fordi der sker jo rigtig meget, både i forgrunden, og i mellemgrunden, og i baggrunden. Ja, fordi altså, sort er jo heller ikke bare sort. Der er jo mange nuancer i sort, altså der er jo sort, og der er sort-grå-agtigt, altså så bliver det lidt mere lyst op, ikke? Ja. Og alligevel så har du den hvide baggrund, som igen lyser op, altså selvfølgelig er det et mørkt billede, men jeg synes også, der er meget lyst i det. Ja, men der er også indgange. Og hvis du hænger på den rigtige væg, så virker det faktisk meget godt. Ja, og der er jo også indgange i det. Det er jo ikke sådan, at du bare bliver stoppet her. Overhovedet ikke. Altså, du har jo lavet indgang i maleriet, så man har mulighed for at bevæge sig rundt, hvis man kan sige det sådan. Ja. Hvordan bliver dine billeder modtaget, når du nu er udstiller og er med til forskellige arrangementer og events og sådan noget? Jamen, fint. Ja. Jeg er udstillet rundt omkring i kunstferien siden 2009. Mm-hmm. Og der har jeg har så ringet rundt til nogen, og så spørger de, hvad jeg har. Jeg har så min hjemmeside, pantonegalleriet.dk, og så har de kigget der og ringet tilbage, om det er noget for dem. Og det har faktisk været meget ude i de sidste, siden 2009 har jeg faktisk udstillet 7 måneder i snit, vil jeg tro, om året. Ikke? Ja. Og det synes jeg er meget godt. Og så... Så får jeg så lidt der og får noget respons på det. Ja. Så det synes jeg faktisk, at... Og det er i og med, at de ringer tilbage, det er jo allerede fint for mig. Det er jo gode tegn, ikke? Ja, det altså, er. Ja. Og så efterfølgende har jeg også været... Altså, jeg har tilknyttet et galleri inde i Aarhus, inde i Mejlgade. Ja. Der hedder Art Galleri PS. Ja. 16, i nummer 16 derinde. Inde ved Peter. Og der udstiller jeg også mine malerier inde.
Det startede faktisk sidste år. Ja. Jeg var med i Åbne Døre for første gang. I Aarhus? Ja, ja. I Aarhus. Jeg blev spurgt, om jeg ville være med til det på et tidspunkt af en, som havde set en udstilling, jeg havde lavet nede i, sammen med nogen i godsbanen. Mm. Så sagde, jeg har jo ikke noget, jeg har ikke noget værksted, jeg har ikke noget galleri eller noget, så det kan jeg ikke rigtig være med til. Men det mente hun nu godt. Ja. At man behøver ikke så meget. Bare lige et sted, hvor du arbejder, og så et sted, hvor du kan vise dem. Ja. Så havde vi så et orangeri til bygningen der, hvor jeg så udstillede det. Så det var med sidste år. Så på den måde. Og så blev du, og så var du med i det. Så var jeg med i det, fordi vi havde så finansiering nede i Mejlgade det år. Ja. Og så Peter, vi havde så hver vores maleri med dernede. Og han ringte så efterfølgende, om jeg ville med til hans forårsudstilling dernede. Mm. Og det ville jeg da godt. Og så havde jeg nogle billeder med dernede. Og så efterfølgende, om jeg ville med til og hen over sommeren også. Det ender så med, at jeg blev en hængende dernede. Fast så jeg har nogle billeder dernede fast. Ja. Så det er jo dejligt. Men det er jo også rart, tænker jeg, at du har et sted, som, hvor du ved, jamen her fungerer markedsføringen, så skal jeg ikke bruge tid på det. Nej. Altså, ja. Jeg skal være produktiv, jeg skal lave noget, jeg skal skabe noget. Ja, det fylder ikke heller hjemme ved mig selv, hvor jeg ikke altid har lige plads til sådan. Nej. Så det er jo win-win der for mig, ikke? Ja, så det fordi super. Det der med markedsføringsdelen for kunstnerne, det kan mange gange være den dræbende part. Ja, ja. Altså, og det er en nødvendig ting, selvfølgelig. Ja. Men det er jo ikke det, kunstnere er allerbedst til i hele verden. Nej, altså. De skal jo med et melde. Altså, de skal jo male billeder, de skal være produktive, de skal give noget af sig selv på lærredet. De er ikke nødvendigvis gode til at sælge sig selv. Nej. Og så er det jo super, at gallerierne findes, ikke? Og så at du kan få en fod derind. Og ja, lige så, præcis. Man får nogle forbindelser og nogle kontakter og sådan noget den vej. Og også møder nogle andre, også igennem den kunstforening, jeg er med i, eller kunstsammenslutning i Morslet, jeg er med i Stiblet. Ja. Ja. Det er der, hvor det hele startede faktisk for mig. Det må du stadigvæk med. Ja, det må jeg stadigvæk med. Vi udstiller i over på Testrup Højskole i påsken. Ja. I år, det er godt nok flyttet til efteråret i år, fordi der er så mange konkurrenter i påsken her. Det er helt så, vildt. Der er jo rigtig meget. Så flytter det til efteråret, så det bliver efteråret i stedet for. Men det må vel også være rart, tænker jeg, at du har nogen at spare med. Altså, fordi man står jo meget alene og kan snakke med sig selv. Ja, ja. Og det er jo ikke altid, at man, altså, så kan man hurtigt blive enig med sig selv. Det er meget nemt. Ja, ja. Men det er jo rart nok, at du har nogen sådan. Du har mulighed for at kontakte og vise frem til og et eller andet og få noget feedback. Ja, ja. Og det tænker jeg, det kan du vel også gøre med Lars. Altså Lars Christian, ikke ringe til ham eller skrive til ham, og hvis der er et eller andet. Ja, ja, altså, det kan vi da. Ja. Der er også kontakt der. Ja. Så jo, han så flyttet hjem. Han har stoppet ned i Næstuskat nede, hvor han er i galleri, så han arbejder lidt hjemmefra nu. Det er faktisk det, han laver den nu, så kommer ikke så meget dernede, men jeg har da været ude og se, hvad han lavede sidste sommer. Nu har du jo så Lesbos, der venter her. Ja, nu kan vi komme dernede en tur og så få lidt mere gang i det igen. Og ikke? Det giver jo et enormt skub, og så, både mens du er dernede, men også efterfølgende, ikke? Fordi sådan en oplevelse sidder jo længe i kroppen. Ja, det gør det. Hvor man lige har fået et ordentligt skud. Ja, det giver lige noget, så man lige kommer lidt i gang igen, hvis man skulle være gået i stå. Lige præcis. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan dine billeder forandrer sig, når du kommer hjem fra Lesbos, og hvordan du bruger det, du henter ud af Lars og de andre kursister dernede. Ja, det bliver spændende. Jeg vil bare ønske dig held og lykke, og jeg synes, det har været spændende at høre, da jeg snakker om farverne, mulighederne, spændvidden, og alle lagene, og hvad der gemmer sig dernede, og hvad du kan bruge til noget. Ja. Så tusind tak, fordi du ville medvirke. Ja, og tak for muligheden. Ja, velbekomme. Ja, det er godt. Det var så lidt. Ja.